I dag der skal vi bevise hovedsætningen i integralregning, og vi skal altså bevise, at a af x er differentiabel i x0 i et interval, som vi kalder a til b. Og det skal den være med differentialkvotienten a af x0 er lig f af x0. Vi starter med at tegne en graf, og der er nogle krav, og det er, at den skal være ikke negativ, og den skal være kontinuær. Og det grund til, at den skal være ikke negativ og ikke bare positiv, det er, fordi den kan også godt bare ligge lige. Men vi starter med at tegne en graf. Og så sætter vi et B her, og lad os sætte et A her. Så vælger vi så, det er A af x. Og vi sætter et punkt, det kan være, lad os sige her, som er x er 0. Og så inden fra det her, det er altså a til x, er a til b, der finder vi så et maksimum, som er f til t, og vi finder et minimum, som er f til s, og de ligger så herude, så det er f til t, og det skal selvfølgelig bare være et s og et t. Og herude hedder det så f til s, og vores punkt f til x0. Vi skal bruge 60-trinsreglen, og vi starter med at skrive as sekanthældningen, som vi har haft om før, og der skal vi så have a til x0 plus h, og det kommer fra, at vi laver et punkt her for enden, som hedder x0 plus h, og så må det her så være h. Det går så her. Og det er arealet for det, og så har vi så minus a til x0. Så det vil sige, at vi kigger på arealet herinde imellem de her to streger. Og det dividerer vi så med h hernede. Og det vil sige, at vi får delta a divideret med h. Vi har en dobbeltulighed, og den hedder, at f s gange h, det blev meget småt, men de her værdier, de kommer fra, at hvis vi laver en firkant her fra f af s0, så vil den komme op her, eller ikke f af s0, f af s, og så her, og så her. Og det er altså f af s gange med h, og hvis vi så tager den for t, så vil den være helt heroppe, og det er så f af t gange h, og så har vi så vores værdi her, delta a divideret med h, det er altså så det areal, der er under kurven imellem de her to punkter. Så der er 3 forskellige værdier, og ud fra dem har vi dobbeltuligheden, som er f af s gange h, som er mindre eller lig med delta a divideret med h, som er mindre eller lig med f til t gange med h. Og vi kan altså dividere med et positivt tal på alle 3, og det kan vi, fordi at altså i sådan en her dobbeltulighed, hvis du dividerer med et positivt tal, vil de jo alle sammen falde, og de vil så stadig beholde den her ulighed. Så det vil sige, at hvis vi dividerer med h alle steder, dividerer med h, så vil jeg altså få et svar ud, der hedder f af s er mindre eller lig med delta a divideret med h, som er mindre eller lig med f af t. Og det viser, at delta a divideret med h er påvirket af både f af t og f af s. Og hvis vi så lader h gå mod 0, som er en del af 60-trinsreglen,
det her det er H, og hvis den ryger længere og længere ned, indtil den rammer, lad os sige, f af t, og når den så går hele vejen ned mod 0, så kommer den længere og længere væk, og det vil altså sige, at hvis H nu er her, så vil f af t altså også være her, da maksimum ligesom falder med her. Hvis vi kun kigger her nu, så vil maksimum være der. Så hvis vi går hele vejen ned mod x 0, en prik her, eller måske en prik her, så vil maksimum være heroppe, men minimum vil være hernede. Det vil altså sige, hvis vi kommer helt ind, så vil både f af t og f af s gå mod f af x 0. Og det samme ved delta a divideret med h, da den ligesom i dobbeltuligheden er påvirket af begge og skal være inde imellem, så vil den altså også gå mod f af x 0. Det vil altså sige, at de alle sammen går mod f af x 0. Og det viser, at ax er differentiabel i ax 0. Og hvis vi så går videre til del 2. Vi kan måske også lige skrive, at så vil a mærke x0 altså være lige med f af x 0. Del 2, der skal vi bevise, at hvis vi tager en ny graf, som har samme krav som før, vi sætter b her og et a her, og det her det er altså a af x, så skal vi altså bevise, at a af x er lig f til b minus f til a. Da både a af x og f af x, det her det betyder, at f af x også er en stamfunktion. Så hvis både a af x og f af x er en stamfunktion, så vil f af x være det samme som a af x plus k. De vil altså kun variere i forhold til konstanten. Så hvis vi sætter f b, det må altså så være lig a b plus k. Og hvis vi siger f a, så må man altså få a plus k ud. Så hvis vi nu skriver heroppe før, som vi skulle bevise, f til b minus f til a, så vil det jo, hvis man så sætter vores værdier ind før, så vil det altså blive a af b plus k minus a til lille a plus k. Og minus med det, så kommer k forsvinder, og så har du altså a, det kan altså ud med hinanden, og så har du a, b minus a til a. Og hvis vi kigger her, a til b, det betyder alt det, der er inde for det på den her side, efter b, hvor a, det er altså bare det, der er på den her streg, og det er jo selvfølgelig ikke et areal, og det giver jo så bare 0. Så det vil altså sige, at samlet giver det bare a til b. Og det var så beviset, fordi så har vi bevist, at de her to værdier giver det her ende, som er a af x, eller som a af b kunne man også skrive, for det er jo arealet her fra b.